Hej, jeg hedder Rikke. Hej, jeg hedder Elise. Vi vil gerne vise jer, hvordan dyr står på ski. Yeah! Hej, hej! Ej, den var svær, den var. Nu skal vi vise jer, hvordan vi kører hunden og slangen og ikke flere. Det starter nu. Er du klar? Kanskje nå prøver, og du går fram veldig sakte. Nu skal vi vise jer, hvordan tigeren kører. Og hvordan? Katten. Og katten. Er I klar? Ja. Go! Først katten. Ja. Nu vil Marie-Louise vise, hvordan flamingoen kører. Er du klar? Go! Okay. Tak for i dag. Fra Marie-Louise Og Rikke og dyrene.